Siden grundlæggelsen i 1847 i Danmark er Carlsberg-bryggeriet vokset til en af Europas største bryggerikoncerner. Allerede i 1868 begyndte Carlsberg med eksport til udlandet, nemlig til Edinburgh. I de tysksprogede områder er bryggeriet i dag blandt andet kendt fra mærkerne Tuborg, Holsten, Astra, Lübzer, Lübzer, Feldschlösschen og Hannen Alt. I 2007 nedlagde virksomheden de hidtidige produktionsanlæg i København for at samle dem i et stort produktions- og distributionscenter i Fredericia. Den tyske logistikspecialist SSI Schäfer bød på projektet og overbeviste milliardkoncernen med et topmoderne alsidigt lager- og transportkoncept. De vigtigste komponenter i det nye anlæg. Et 9.000 kvadratmeter stort højlager, som buffer for indkommende tom Carlsberg-emballage og forsendelsesklare Carlsberg- og Coca-Cola-paller. Bufferen til den tomme Coca-Cola-emballage befinder sig i et mindre in-house højlager direkte ved siden af produktionslinjen. For første gang anvendes her en SSI verdensnyhed fra CEMAT 2008. Den topmoderne kran Schäfer kompaktkran SCC forener maksimal lagerydelse med let og kompakt konstruktion. Takket være det nye udviklingskoncept er SCC samtidig væsentligt mere rentabel at anskaffe. Ligeledes vigtigt er den intelligente forbindelse af lager- og produktionsområderne. Al transport mellem de forskellige lager, samt fra lagerne til produktionslinjerne og tilbage igen, sker via en monorailbane. Til installation af denne blev der først opbygget stabile stålmezzaniner i alle bygninger. Banen kører i to separate loops. Et loop fra forsendelseslageret til Carlsberg produktionslinjerne, og et fra forsendelseslageret til lageret for tom Coca-Cola-emballage, og derfra videre til de tilhørende produktionslinjer. Niveauforskellen mellem forsendelseslageret og Carlsberg-produktionen overvindes ved hjælp af en faldende monorailbane, der er placeret ved siden af lageret. Ja, vi står her og kigger ud på alle monorailene, som kører her i forbygningen til højlager. Og for at gå lidt tilbage, så lavede vi en prækvalifikationsrunde, hvor der var fire firmaer, som gav et tilbud. Ud af de fire firmaer, der valgte vi så SSI som den bedste samarbejdspartner på det her store, komplicerede projekt. Det, der også har været specielt, det er, at vi har haft en meget aggressiv tidsplan. Og jeg må indrømme, at vores valg var det rigtige. Vi har været yderst tilfreds med SSI. Det er som sagt har det været en meget aggressiv tidsplan, men ordet samarbejdspartner og partnerskab har været gennemgående i hele projektet. Og vi står nu lige her foran afslutningen og kan kigge tilbage på en hektisk tid, men med et rigtig godt samarbejde og med et projekt, som i løbet af ganske kort tid vil komme til sin afslutning. Der blev bygget en 10.000 kvadratmeter stor hal til det konstante palleflow i varemodtagelse og forsendelse. Alt efter type kan af- og pålæsning af lastbiler ske samtidigt fra tre sider. Både af- og pålæsning foregår samme sted, uden at det er nødvendigt at skifte mellem portene. Alle processer bliver overvåget af warehouse management-systemet fra SSI-chefer. Hurtig, sikker, kompakt, pålidelig. Pålidelig lagerlogistik. Fremtidssikret løsning. Sikker implementering. SSI Schäfer.